Jeg hedder Christian Brimdahl, og jeg arbejder ved Heden og Fjorden som driftsøkonomirådgiver. Og jeg arbejder her, fordi jeg kan kombinere min interesse inden for landbrug med mit arbejde. Jeg glæder mig til at komme på arbejde hver dag. Jeg føler, at jeg gør en forskel, både over for kunden og for min egen arbejdsplads. Det er egentlig rigtig fedt at være en del. Jeg kan rigtig godt lide, at min hverdag den er meget afvekslende, og jeg kan rigtig godt lide, at jeg ikke nødvendigvis ved, hvad der sker i morgen. Jeg har hele Danmark som arbejdsplads, så jeg kører rundt og besøger rigtig mange landbrug. Jeg er rigtig glad for at komme rundt og se en masse forskellige ting, fordi jeg føler, at man får fingeren på pulsen på en anden måde, end hvis man bare sidder på kontoret. Lige siden jeg er blevet ansat, har ledelsen udvist en stor tillid til mig, og det har egentlig hjulpet mig, så jeg kunne udvikle mig fuldstændig i den retning, jeg selv gerne vil. Tak for sidst. Det gik jo godt nok. Derfor giver det mig også en vis stolthed at arbejde ved en virksomhed, som har en ambition om at være blandt de dygtigste. For hvis ikke jeg er den dygtigste rådgiver, hvorfor skulle en kunde så vælge mig?